starter med at skrive sådan, jeg har lige noget, jeg skal snakke med dig om. Og så tænker jeg sådan, nej, hvad kan det være? Det er da slemt. Enten så er hun gravid, eller så er det klamydia eller et eller andet. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Jeg står i dag i Jomfru Ane Gade, fordi Copenhagen Medical, de har sendt mig ud for at tage en snak med folk omkring klamydia. Det vil også sige, at den her video den er betalt og sponsoreret af Copenhagen Medical. Copenhagen Medical, de har lavet sådan nogle testcenter rundt omkring i landet, blandt andet her i Aalborg, hvor der man kan blive gå hen og blive testet for gonorré og klamydia. Vi skal rundt og spørge folk omkring, hvad synes de om klamydia? Jeg tror, de synes det er lidt træls, men har de nogle sjove oplevelser med det? Har de selv haft det? Kender de nogen, der har haft det? Hvad gør man, når man skal snakke om det med andre og med hinanden om det? Er det pinligt at snakke om? Er der et eller andet? Du ved, der gør det er svært at snakke om klamydia. Vi skal i hvert fald rundt og høre folk i dag, hvordan de har det med det. Jeg har også lige en sjov historie, vi skal fortælle en gang. Så er det tid til en røverhistorie. Jeg ved ikke, om I kan huske, at for nogle måneder siden, der var der et lille klip af mig, der gik viralt, hvor min læge ringede til mig og sagde, at jeg havde klamydia. Hvem ringer til? Jakob. Ja, hej Jakob, det er lægen. Jeg ringer lige til dig, fordi jeg kan se, at du har en positiv klamydia-test der. Ja. Det var en rigtig akavet situation, især fordi jeg lå med min daværende kæreste, som jeg havde været sammen med i hvert fald 6 måneder på det tidspunkt. Så jeg havde et lille forklaringsproblem. Men der sker selvfølgelig det, og der er en naturlig årsag til det hele. Inden vi kom sammen, der havde jeg selvfølgelig blevet testet. Det var omkring sommerperioden eller sådan der. Men efter jeg blev testet, så var der lige et par stykker, man lige sås med. Og så var man ikke lige så god til at bruge beskyttelse. Så jeg endte med lige at få noget dillerfeber der. Og det kan ske for selv den bedste. Det skete for mig. Det er så med, at cirka sådan, som sagt, 6 måneder ind i forholdet, det begynder at klø lidt. Jeg føler lidt, jeg har nogle symptomer, jeg er sådan lidt, okay, det kan ikke passe, jeg har klamydia. Fordi jeg får ikke symptomer et halvt år inden i forholdet. Jeg fik så symptomer, og så gik jeg til lægen for lige at være sikker, fordi hellere en negativ test for meget end at få en positiv test lidt for lang tid efter. Den endte så med at være positiv, og jeg fik så konstateret klamydia midt i mit forhold. Rigtig akavet historie, men se tilbage på det. Lidt sjovt, men klamydia det skal tages alvorligt, fordi man kan jo faktisk blive steril af det, og det er ikke så godt, for så kan man ikke få børn. Der er allerede mange der spiller Fortnite i forvejen, du ved, så sådan det er både over om det er en dårlig ting, nej, men i hvert fald vi skal rundt og spørge folk i gaden i dag, fordi jeg er ude og spørge folk omkring klamydia. Klamydia. Er det noget du har erfaring med? Jeg blev sådan ud for at spørge folk omkring kønssygdomme. Mere specifikt sådan klamydia. Ja. Er det noget, I har noget erfaring med? Det har jeg faktisk ikke. Har du ikke? Ikke af hvad jeg ved. Det kan jeg ikke noget til. Det kan du ikke noget til? Det kan jeg ikke udtale mig om. Er juridisk også, kan du ikke udtale dig? Nej. Altså, man har jo nok haft en enkelt gang. Kun en enkelt gang? Ja, kun en enkelt gang. Nej. Overhovedet ikke. Det har du heller ikke. Desværre ikke, eller jo. Det er desværre ikke. Hvordan kan det være desværre? Heldigvis. Basse, der må du. Hvad? Jeg har et spørgsmål. Ja, kom. Har du så haft klamydia? Ikke hvad jeg ved. Ikke hvad jeg ved. Altså, er du blevet testet? Ingen kommentar. Ikke personligt. Ikke personligt? Aldrig fået det. Men du kender nogen, der har haft det? Ja, min storebror har haft det. Ja, jeg har faktisk lige haft det. Hvordan kan vi få den historie? Jeg var i byen, og så blev jeg testet et par dage efter, og så havde jeg det. Det var et par dage efter? Ja, altså det var, du ved, ubeskyttet sex, og det er dumt, så det sådan det var. Jeg ved, hvor mange scares, hvor jeg er sådan noget. Åh nej. Du har lige været tæt på nogle gange, eller hvad? Ja, ja. Har du fået en besked om, hey, jeg er sku? Negativ. Jeg har fået beskeder fra, ja, fra andre. Ja, en enkelt gang, men det var med kondom, så. Der sker nu her nu, så. Nej, men altså, det kan ske. Altså, hvad med andre? Er I helt clean? Du skal bare holde din kæft. Det er jeg selv, skal holde din kæft. Hvad mener du? Jeg er clean. Det er dig, der ikke er clean. Så jeg har noget til dig, fyr. Så kan du hoppe ned og blive testet lige her i nærheden. Det er en gratis test der. Kender du nogen, der har haft klamydia? Nej, der er ikke nogen grund til. Nej, der er ingen grund til at folk ud. Ja, men jeg havde bollet en, som jeg gik i klasse med. Blev du tit testet, eller var det bare sådan lige, fordi du lige fik et eller andet at vide? Når jeg er aktiv, kan man godt sige, så bliver jeg testet en gang imellem. Men når jeg slår mig ned og finder en, så bliver jeg ikke testet rigtigt, fordi så er jeg kun med den person. Hvad med dig? Har du haft noget erfaring med det? Nej, men det har jeg aldrig. Det har du aldrig haft. Kender I nogen, der har haft det? Jeg kender, tror jeg, 4-5 stykker eller sådan noget. Muligvis. Muligvis? Du har ikke nogen kammerater. Altså, du skal ikke nævne nogen navn, selvfølgelig. Jeg har altid kammerater, der har prøvet det. Nogle veninder, eller? Ja. Nej, det gør jeg ikke. Jo, den der besked, du fik der, ikke også? Ja. Hvordan reagerede du til det? Var du sådan nervøs, eller hvad? Altså, jeg tænkte sådan, shit. Altså, du startede med at skrive sådan, jeg har lige noget, jeg skal snakke med dig om. Og tænkte jeg sådan, nej, hvad kan det være? Det er da slemt. Enten så er hun gravid, eller så er det så er det klamydia, eller et eller andet lignende. Ja, ja. Men du kender nogen, der har haft det? Ja. Yeah. Var det akavet for dem? Ja. Yeah. Skulle der skrives nogle beskeder rundt, eller? Ja, det har jeg i hvert fald hørt, men det er ikke mig, men jeg har hørt, det skal der. Så havde en af mine klassekammerater også bollet hende, og vi gik jo begge to i klasse med det. Og så tog halv klamydia-test, og det var positivt. Så er det udelukkelsesmetoden derfra? Lige præcis. Du ikke blevet testet? Nej. Men du tror, du har det? Ja. Så skal du ud og lave ballade i aften? Nej. Jamen, har du nogle venner, der har lidt spændende historier? Så du ved, jeg har en kammerat, der var meget aktiv her i gaden. Nu er han så blevet til København, men han boede her i Aalborg. Han er aktiv derovre? Ja. Yeah. Nej, han har en kæreste, tror jeg.
Altså, håber man ikke, han er aktiv længere i hvert fald. Det håber jeg i hvert fald ikke. Men nej, han var rimelig aktiv i byen, og der var et par gange, hvor han havde fået det. Han var bare sådan lidt ligeglad med det, og så hyggede han sig bare videre med andre folk. Og så skrev han sig, at der var kæmpe hyggeligt. Jeg tænkte, okay, shit, hvad gør jeg så? Fordi jeg var sådan lidt, jeg havde fået at vide, sådan, pas på, det var sådan en første gang. Så tror jeg, han blev testet. Det var ikke det store. Jamen altså, kender du sådan en sjov historie, en eller anden akavet situation eller et eller andet? Jeg havde en kammerat, der altid var meget påpasselig angående at bolle med kondom. Så påpasselig i forhold til, at han skulle huske det? Han sidder og gør det. Første gang, så vælger jeg at gøre det. Så er han uheldig og bliver testet for klamydia. Og han bliver lige hævet ind. Det var bare en urinprøve. Og da de har fået taget den, så kører de lige kalder ham ind til nummer to prøve. Det skal lige være vatpind. Fordi de var sgu bange, for det var gonorrhé. Men var det så kun klamydia? Det var kun klamydia, ja. Men det er stadig første gang, man lige vælger at ikke bruge den. Så fik man det. Så er det altså bare bad luck, Brian. Jeg havde en sidste år. Han troede i stor grad, han havde det, fordi alt gjorde rigtig ondt. Og han tog til lægen. Han var så negativ, men der blev vi alle sådan rigtig vidt tænkt. Han er den første til lige at nukke. Men af hvad jeg har hørt, så har jeg ikke nogen kammerater, som har haft det. Hvad med dig? Har du noget erfaring med klamydia? Desværre ikke, altså. Desværre ikke? Det kommer, altså. Man skal ud og feste, du. Jamen altså, det er ikke desværre, hvis du ikke har haft det. Så tænkte jeg, fordi det var ikke så mange, jeg havde boldet med inden det. Så tænkte jeg, så kan det kun være hende. Så jeg tog selvfølgelig en test, ja. Og det var positivt. Men så fortalte hun mig og alle os andre, at det var negativt, den hun tog. Så der tænkte jeg, what the fuck? Prøv at se her, så har jeg faktisk lige en kæmpe en gave her, ikke også? Har du en gave ned i lommen? Gratis klamydia-test. Ja, tak! Den skal lige gemme til en ejværsdag. Skal jeg også lige have en? Det skal I. Sådan der. Nej. Det gjorde lidt ondt, fordi jeg fik den træls metode, men... Var det med vatpinden? Ja, med vatpinden. Hvor lang tid siden var det? Det var 2 år siden, tror jeg. What? Jeg er falsk, jeg har fået alt det andet. hvad er der andet? Gonorrhé, eller hvad? Jeg har altså rystesygdom, så jeg alle tænker, jeg har altså det der Stephen Hawking. Så hun løg om det, eller hvad? Så enten så løg hun, eller så er det falsk negativt. Så jeg ved ikke... Jeg tror ikke i... Det er det eneste, jeg ved, at vi er hulbrødre sammen. Det er hende. Jeg ved ikke andre. Så er det jo ren udløbsmetode. Ja, det må det være. Og det er en 3-4 stykker. Altså, er det ikke lidt fjollet at lyve om sådan noget? Fordi det er jo ikke værre end det. Ja, det er det. Nej, det er jo ikke værre end senden. Nej, altså, overhovedet ikke. Det er bare klamydia, det er ikke slemt. Hvis det er, man har fået at vide, man er klamydia, hvordan skal man så lige sådan break det til en eller flere personer? Jamen, der smider man bare en besked, har jeg hørt fra en kammerat. Jamen, er det bare lige en hurtig besked, og så bare lige sige, ved du hvad? Der er snøvsen, den er syg. Der er sgu sket noget uheldigt, ja. Det må vi lige en tur til lægen, 2 piller, så er det overstået. Okay, og nu ved jeg, du har ikke nogen erfaring med dig selv, men hvordan tænker du sådan, folk reagerer på det? Hvad jeg har hørt fra mine kammerater, så reagerer de sådan meget fint på lige at få det at vide. Mm. Det andet det er næsten værre, hvis ikke man får noget at vide. Så er det ikke noget, man skal vange for at skrive til folk? Overhovedet ikke. Jeg var meget glad, meget taknemmelig, fordi hvis nu at hun ikke fortalte mig, så ville jeg ikke vidste det, så ville jeg ikke være. Jeg havde ikke mistænkt noget, så jeg ikke. Ja, fordi det er sådan noget, der du ved, det er vigtigt at være ærlig om, fordi at man, jeg har i hvert fald, det ved jeg ikke helt 100%, men der er noget med, man kan blive steril af det og sådan noget. Mm. Men som det ikke bliver, det er også sådan, hvis man ikke bliver behandlet en længere periode, så er der en mulighed eller risiko for at blive steril. Har der været et tidspunkt, hvor man skulle sende sådan en kædebesked rundt til sådan 4-5 piger, ja, måske? Det 100%. Jeg tror, det var nok hver anden weekend, så skulle han lige skrive lidt rundt og lige sige undskyld og lige var sådan lidt. Det kan godt være, at I lige skal testes lige for en sikkerheds skyld. Det var måske en gang hver halve år, så kunne han lige få sig til at blive testet. Men han skrev alligevel til folk lige for at være sikker. Tror du, fordi altså nu har jeg selv været sådan lidt lige trukket lidt i forhold til, hvornår jeg lige burde blive testet. Tror du, det er fordi, det er måske lidt tabu? Det er lidt pinligt måske? Det kommer lidt an på, hvordan det er blevet, så jeg personligt synes ikke, at det er tabu. Nej. I er vant til det, ikke? Ja, det er det. Og man kan sige, hvad er Aalborg? Det er faktisk den by, der har mest klamydia i hele Danmark. Det tror jeg gerne på. Kender du en, der har haft klamydia? Ekskæresten. Heldigvis efter. Nå, okay. Så er det fint nok. Ja, så undgået det, men ja, ærgerligt for hende. Ren hypotetisk. Selvfølgelig ikke dig, du ved det godt. Men ren hypotetisk, hvis I nu fik klamydia, og I selvfølgelig bliver testet før pigen gør. Hvad gør I så? Sørger I lige for at melde det, eller får I lige en kammerat til at melde det, eller hvad gør I? Jeg tænker en kammerat. Helt sikkert. Du ringer selv. Man ringer selv. Du kan nok typen, der fronter. Det er ikke lige at sende sms. Det er opkald. Det er FaceTime. Hør her. Det skal FaceTime, det er lort. Og så skal den bare ud i verden. Men jeg havde jo selvfølgelig ikke tænkt, at hun er nok klamydia hende der. Tænker man jo ikke. Nej, altså, det er ikke noget, man kan se på folk. Altså, det kan ske for selv den bedste. Jeg har selv haft det et par gange, du ved. Så altså, det kan ske, men altså, man skal også bare... Jeg så det godt på stream på et tidspunkt. Det var mindre heldigt, ja. Jeg ved ikke, om du så, at det var, jeg kom til at give min ekskæreste 6 minutter ind i forholdet, kom til at give klamydia. 6 minutter ind i forholdet? Vender svær. Det var rigtig træls. Jeg havde et lille forklaringsproblem. Det forstår jeg fandme godt. Ja, præcis. Men hvis den ikke er kløet, så er det jo lige meget. Nej, det er det ikke, men man skal altså huske at blive testet nogle gange. Jeg har en sjov historie. Jeg var sammen med min ekskæreste, og jeg blev testet 6 måneder ind i forholdet, hvor den så var positiv. Og det begyndte først at klø efter 6 måneder. Men du er for en kammerat til det, eller hvad? Ja, helt sikkert. Det skal jeg sige ikke være en del af. Jamen, altså, det er lidt pinligt, eller hvad? Ja, det synes jeg. Hvad man bliver testet? Har du prøvet det før? Nej, det har jeg sagt ikke. Der så ved du ikke, om du har det jo. Nej, det er også det. Jeg skal sætte mig heller ikke på. Er det nas? Ja, hvis vandpanelen lige skal op, så gør det ikke.
Får du med vatpind? Man kan bare tisse en kop. Ja, ved du hvad? Jeg har faktisk en lille bonus her. Faktisk også til alle andre drenge der. Og det er en gratis test, hvis uheldet skulle være ude. Så har jeg sådan en der til dig. Takker. Nu ved jeg ikke, hvor vild en aften I skal have. Er I kærester måske? Ikke helt. Ikke nu. Yeah. Ikke nu? Nej, det vi bygger op af, som man siger. Nå, okay. Jamen så er der så er der lige til jer. Ja, yeah, tak for det. Så er der i hvert fald styr på det, hvis der skulle ske noget. Ja, yeah, tak for det. Tak for det. Jeg har lige med sådan en her. Oh. Så hvis det nu er, du ved, at du... Har du kondom med i dag? Ja, jeg har altid et på lommen. Ind i, Det er fandme også en god idé. Yeah. Jeg havde også en god vane med den en gang, men så... Gav min mor mig. God stil, mor. Ja, mor. Ja. Men så er der lige mulighed lige for at blive testet der. Okay. Så slipper man for at ringe til lægen, så hopper man bare lige ind og bliver tjekket. Så, ej, det er dejligt. Men tak skal du have. Det er også let. Det vil jeg tjekke ud. Ha' en god aften. Lige måde. Jamen det er bare urin i en kop. Jamen det skal jeg prøve. Det kan også være, du skal prøve det, hvis du ikke har prøvet det. Det kan godt være, det skulle det. Ja, man skal lige tjekkes en gang imellem. Jeg har fået cirka sådan 6 tester noget. Jeg bestod halvdelen af dem. Nu har jeg også en gratis test. Ja, det er drenge nok. Nå, men gutter, I må have en god aften. Sørg for at få brugt den der. Der er der lige en til dig, en til dig, en til dig. Okay. Så slipper man for at gå ned til lægen, så skal man bare lige blive testet her et eller andet sted i Aalborg. Jamen selvfølgelig. Det er nok en vældig start. Tak for snakken, boys. Ja, selv tak. Jeg har faktisk noget til jer også. Hvis du nu går hen og bliver lidt spændende i aften, antisem, så kan I lige få taget en test. Nej. Kvitter frit. Oh my god. Jeg har dig. Kom også. Fælles kram. Mange tak, du. Når man gerne kramme, det giver ikke klamydia. Det er helt fint. Tak for det, boys. Tak fordi I så med en video her, og tusind tak til Coming Medical for at sponsorere videoen. Og så ses vi bare i min næste. Peace.